Yep. Anders Eholm, den med en uafgjort her mod Nordsjælland. Hvad for nogle tanker står du med nu? Jamen, jeg som kampforløber er egentlig rigtig godt tilfreds. Som du siger, vi får et point. Spiller 0-0, og det er meget positivt en kamp, hvor vi selvfølgelig ikke føler, at vi rammer helt det topniveau, vi har. Men man må sige, at basen er i orden, når man kan spille til 0 og holde dem fra store chancer egentlig. Vi vinder jo ikke over Nordsjælland. Tror du, det er fordi, at de topholdene de ikke undervurderes mere? Ja, det kan godt være. Jeg tror da helt klart, at folk de forbereder sig grundigt til at møde os. Og det er klart, at hvad kan man sige, vi har leveret nogle gode kampe, så det mangler måske også bare, at de var forberedt. Men det ved jeg ikke. Jeg synes, det er en blanding af, at vi heller ikke helt skarpe i vores boldomgang, i vores løb, i boksen, for eksempel på døde bolde, og egentlig også løb omkring boldholder. Så jeg synes, det er sådan lidt en blanding af det hele. Men man kan godt se, at de var forberedt på vores styrke, ligesom vi var på deres. Det er ikke mange muligheder af deres hurtige kanter og offensive folk for at lave, så det var en kamp, som med forløb med to stærke mandskaber, der havde forberedt sig rigtig godt.